Hej YouTube, velkommen til min video, og så skal vi ud og køre nogle lastbiler, og så skal vi køre et sted hen, ikke lige helt hvor vi skal hen lige nu. Og hej i skreven til John Gale og alle det, og så jeg glæder mig virkelig til at spille med John Gale. Det kan være CS eller et eller andet. Så det kan være sjovt. Og nyd turen og nyd videoen, og så ja. Og se, hvad der sker.
efter, drej til højre. Thank you.
til venstre. Derefter drej til venstre. Drej til venstre. Venstre. Ankomst.
han må også godt reagere på mine videoer. Jeg tror også, jeg kommer foran John Gale, så... Vi ses nede i Israel, Johnny Gale. Og jeg synes også, at John Gade, han er sjov på hans måde. Hold op. Han er herregrineren. Fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud. Hold til højre. Har du en ishimand? Hvad er John Gale? Har du en ishimand?
Hold til højre. Til højre.
til venstre. Jeg håber, I ser med så langt, og husk at skrive i kommentarerne, og husk at like den, så jeg bliver rigtig glad. Og der er halvdelen, der ikke har subbet til min kanal. Så kom i gang og tryk op på den anden, så bliver jeg også glad. Det kommer noget vildt. Hvis det rammer 1000, så kommer der lidt noget vildt.
til højre. Derefter tag afkørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Drej til højre. Til højre. Derefter drej til højre. Drej til højre. Husk at like, og husk at subscribe, og husk at trykke på klokken, og vi ses til næste video, og se hvad, hej hej.